Men dem jeg taler med, de synes som regel ikke prøven er det store problem. Altså de fleste klarer den, og det, altså hvis man læser op til den, så klarer man den som regel også. Så altså, som sådan er det ikke prøven, der er egentlig det store problem. Det, der er det store problem for de fleste, det er jo kravet om en prøve i dansk sprog. Altså det er så ikke for dem, der er født i Danmark selvfølgelig, men for dem, der er kommet til Danmark som voksne, der er det sprogkravet, der er det store problem. Så den er blevet sværere med årene, eller hvad? Ja, fordi man har i november 2008, der satte man kravet op. Der er sådan 3 forskellige danskuddannelser, hedder det. Efter hvad for nogle skoleforudsætninger man kommer med. De hedder så 1, 2 og 3. Og den, der hedder 3, den er for folk, der kommer med altså mindst en studentereksamen, men også som regel noget uddannelse derudover. De har jo selvfølgelig en skolevandthed, som gør, at de lærer dansk hurtigere og på et andet niveau. Og det man nu har sat som krav for at blive dansk statsborger, det er, at man har taget det hedder dansk, hvor der også er meget skriftligt dansk ind i det. Og det der er mange, som ellers man sådan umiddelbart i hverdagen synes taler udmærket dansk, som ikke kan klare den prøve. Så det er sådan set den store hurdle, den er større end indfødsretsprøven.